Jeg husker stadig den dag, som om det var i går. Solen skinnede svagt gennem gardinerne i vores lille stue, men varmen nåede aldrig ind i mit hjerte. Jeg stod foran mine forældre med kassen i hånden, den kasse fyldt med alt, hvad jeg havde ejet. Alt, hvad jeg havde efterladt i min ungdomstrange værelse. Jeg havde endelig besluttet mig for at vende hjem efter mange års fravær. Men mødt med de ord, der skar mig dybere end nogen kniv nogensinde, kunne. Du må ikke komme hjem. Din søster vil ikke have dig der, sagde min mor med en stemme, der forsøgte at lyde rolig, men som rystede af en underliggende frygt. Jeg stod stille. Mine hænder rystede let over kassen. Min far kiggede ned på gulvet, undgik mit blik. Det er for det bedste, mumlede han, men hans stemme var næsten umulig at høre. Jeg følte en bølge af vantro og smerte skylde over mig. Hvordan kunne de sige det? Min egen søster, min familie, de der burde elske mig ubetinget, ønskede ikke at se mig igen. Jeg husker, at jeg forsøgte at forstå, at dette måske var et midlertidigt problem, at jeg måske kunne ændre deres mening. Jeg havde altid været den, der søgte at hele brud, den, der satte mine egne drømme til side for at passe på andre. Men denne gang var det anderledes. Jeg pakkede mine ting sammen, satte mig ind i bilen og kørte uden at sige et ord. Tårerne kom stille bag rattet, og hver kilometer føltes som om, jeg kørte væk fra alt, jeg nogensinde havde kendt. Da jeg nåede motorvejen, føltes det som om et usynligt bånd blev klippet. En forbindelse til en fortid, der aldrig rigtig havde accepteret mig. De næste måneder var en tåge. Jeg boede hos venner, flyttede fra sted til sted, og hver gang jeg prøvede at ringe til mine forældre eller søster, blev jeg mødt med tavshed eller korte svar, der kun gjorde smerten værre. Jeg begyndte at forstå, at dette ikke kun var en midlertidig uenighed. Det var noget dybere, noget skjult, som de ikke ville tale om. Men midt i min smerte begyndte jeg også at lære mig selv at kende. Jeg opdagede styrken i min egen beslutningsevne, i min egen uafhængighed. Jeg begyndte at skrive dagbog, lange sider med følelser, minder og tanker, som jeg aldrig havde delt med nogen. Det var mit første skridt mod en ny version af mig selv, en version, der ikke længere var afhængig af andres accept. Og så i en kold januardag, mens sneen dækkede de gader, jeg engang havde kaldt hjem, fandt jeg et brev i postkassen. Brevet var uden afsender, men skrevet med en håndskrift, jeg genkendte med det samme. Min hjerte begyndte at slå hurtigere, og en følelse af både frygt og håb fyldte mig. Det var begyndelsen på noget, der ville ændre alt. Mine hænder rystede, da jeg holdt brevet. Papiret var lidt krøllet, som om det havde været åbnet og lukket flere gange, før det endelig nåede frem til mig. Jeg stod længe i døråbningen med kulden bidende om mine ankler, ude af stand til at bevæge mig. Der var noget ved det brev, som skræmte mig mere, end mine forældres ord nogensinde havde gjort. Jeg lukkede døren langsomt og satte mig ved det lille køkkenbord. Mine fingre gled hen over mit navn, skrevet med den samme håndskrift. Jeg havde set 1000 gange før i barndommen. Det var min søsters. Ingen tvivl. Jeg trak vejret dybt og åbnede brevet. Du forstår det ikke endnu, men du må stole på mig. Det var aldrig had. Det var frygt. Mit hjerte slog hårdt. Frygt? For hvad? For mig. Brevet fortsatte, og for hver linje blev min forvirring større. Hun skrev om ting, der var sket, mens jeg var væk. Om forandringer i familien. Om beslutninger, der var taget uden mit vidne. Og så kom sætningen, der fik mig til at lægge brevet fra mig. Hvis du var kommet hjem dengang, ville alt være gået galt. Jeg stirrede ud i luften. Hvad betød det? Jeg havde altid troet, at min søster bare var jaloux. At hun havde været den, der blev hjemme, mens jeg rejste ud for at finde mig selv. At hun havde bygget sit liv i skyggen af mine valg. Men frygt, det passede ikke ind i det billede, jeg havde af hende. De næste dage kunne jeg ikke tænke på andet. Jeg tog brevet med mig overalt, læste det igen og igen, som om ordene ville ændre betydning, hvis jeg stirrede længe nok. Jeg forsøgte at ringe til hende, men nummeret var ikke længere i brug. Mine forældre svarede ikke. Det var som om brevet var kastet ind i mit liv for kun at efterlade flere spørgsmål. Jeg begyndte at grave i fortiden. Gamle minder dukkede op. Små øjeblikke, jeg tidligere havde ignoreret. Min søsters mærkeligere stilhed, hver gang mit navn blev nævnt. Den måde, hun altid skiftede emne, når talen faldt på mit barndomsværelse. Jeg havde dengang troet, det var ligegyldigt. Nu føltes det som brikker i et puslespil, jeg aldrig havde forsøgt at samle. En aften fandt jeg en gammel mappe bagerst i min kuffert. Den havde fulgt mig i årevis uden at blive åbnet. Indeni lå dokumenter fra mit sidste år hjemme, papirer, jeg aldrig havde læst færdigt, fordi jeg var for ivrig efter at forlade byen. Jeg opdagede en underskrift, der ikke var min fars, en dato, der ikke stemte, og et navn, jeg ikke havde hørt i mange år. Det gik op for mig, at der var blevet truffet beslutninger om mit liv, uden at jeg havde været til stede. Beslutninger, som måske havde ændret alt. Den nat sov jeg ikke. Jeg sad ved vinduet, og så sneen falde, mens en ny erkendelse langsomt tog form. Måske var jeg ikke blevet afvist, fordi jeg var
uønsket. Måske var jeg blevet holdt væk, fordi sandheden var for farlig. Og hvis det var tilfældet, hvorfor kom sandheden så frem nu? Jeg stirrede på dokumenterne, som om de kunne springe op og forklare sig selv. Papirerne lugtede gammelt, som noget, der havde ligget gemt for længe, bevidst glemt. Mit navn stod der flere gange, men det var ikke det, der fik mit bryst til at snøre sig sammen. Det var navnet nederst på siden. Et navn, jeg ikke havde hørt siden min barndom. Et navn, som mine forældre aldrig nævnte igen. Jeg sagde det højt, bare for at høre det i rummet. Det lød fremmed, men alligevel bekendt. Minder, jeg havde fortrængt, begyndte langsomt at presse sig frem. En mand, der havde besøgt huset få gange. Min mors anspændte smil, min fars tavshed og min søster, altid iagttagende, altid for stille. Dokumenterne handlede om en ejendom, vores barndomshjem, men der var noget galt. Ejerskabet var blevet ændret for år tilbage, kort tid efter at jeg var rejst. Ikke overført til mine forældre, ikke til min søster, til mig. Jeg mærkede et sug i maven. Det gav ingen mening. Hvis huset juridisk set var mit, hvorfor havde jeg så fået beskeden om aldrig at vende hjem? Hvorfor var jeg blevet skubbet væk som et problem, der skulle skjules? Jeg ringede igen til mine forældre. Denne gang svarede min far. Hans stemme var træt, næsten opgivende. Du har fundet papirerne, ikke? Sagde han stille. Jeg sagde ingenting. Din søster ville aldrig have, at du skulle vide det på den måde, fortsatte han. Hun troede, hun beskyttede dig. Beskyttede mig? Fra hvad? Han forklarede langsomt. Om gæld, om beslutninger taget i panik, om hvordan huset var blevet sat i mit navn for at redde familien fra økonomisk ruin. Jeg havde været væk, uafhængig, den eneste uden forpligtelser. Men da din søster fandt ud af, hvad det betød, at alt kunne falde tilbage på dig, sagde han, blev hun bange. Pludselig forstod jeg brevet, frygten, tavsheden, afvisningen. Min søster havde ikke hadet mig. Hun havde forsøgt at holde mig væk fra et ansvar, der kunne ødelægge mit liv, men i stedet havde hun ødelagt vores forhold. Så I sendte mig væk? Spurgte jeg. Vi troede, det var den eneste måde, sagde han. Da opkaldet sluttede, sad jeg længe i stilhed. Jeg følte mig snydt. Ikke for huset, ikke for pengene, men for sandheden. For årene, vi aldrig fik tilbage. Jeg tog endnu en gang brevet frem. Denne gang læste jeg det anderledes. Ikke som en afvisning, men som et råb om hjælp. Hun aldrig havde turet sige højt. Og så jeg det. Nederst på brevet. En adresse. Hun havde ikke skrevet for at forklare fortiden. Hun havde skrevet, fordi noget var ved at ske. Noget, der krævede, at jeg endelig vendte tilbage. Hvis du vil finde ud af, hvad der ventede mig på den adresse, og hvorfor min søster havde brug for mig nu mere end nogensinde før, så husk at like videoen, efterlade en kommentar og abonnere på kanalen. Jeg stod længe med papiret i hånden, før jeg turde slå adressen op. Den lå ikke langt fra vores gamle by, men langt nok væk til, at min søster kunne gemme sig. Det gjorde mig urolig. Hun havde aldrig været typen, der flygtede. Hun var den stabile, den ansvarlige, den mine forældre altid stolede på. Alligevel var det mig, hun havde skrevet til. Ikke dem, mig. Jeg tog afsted tidligt næste morgen. Jo tættere jeg kom, jo tungere føltes luften i bilen. Minder begyndte at dukke op uden varsel. Veje jeg kendte. Markerne, hvor vi legede som børn. Supermarkedet, hvor min mor plejede at handle. Jeg havde troet, jeg havde lagt det hele bag mig, men det viste sig, at intet nogensinde virkelig forsvinder. Adressen førte mig til et lille rækkehus. Slidt, men velholdt. Gardinerne var trukket for midt på dagen. Jeg sad længe i bilen, før jeg steg ud. Et øjeblik overvejede jeg at vende om. Måske var det en fejl. Måske ville jeg blive afvist igen. Jeg bankede på døren. Ingen svar. Jeg bankede igen. Hårdere denne gang. Så hørte jeg skridt. Døren blev åbnet langsomt, og der stod hun. Min søster, tyndere, end jeg huskede. Hendes blik var træt, men da hun så mig, forsvandt farven fra hendes ansigt. Du skulle ikke være kommet, sagde hun lavt. Det sagde I også dengang, svarede jeg. Hun trådte til side uden at sige mere. Indenfor var huset stille. For stille. Der lugtede svagt af medicin og kold kaffe. Jeg satte mig, mens hun blev stående. Afstanden mellem os føltes større end årene, vi havde været adskilt. De fortalte dig om huset, sagde hun til sidst. Ikke hele sandheden, svarede jeg. Hun lukkede øjnene kort. Jeg gjorde, hvad jeg kunne. Så fortalte hun mig det, mine forældre aldrig havde turet sige højt. Gælden var værre, end de havde indrømmet. Der var en klausul i aftalen. Hvis noget gik galt, ville alt falde tilbage på ejeren. Mig. Hun havde frygtet, at jeg ville blive knust, ligesom hun selv langsomt var blevet. Jeg kunne ikke bære tanken om at ødelægge dit liv, sagde hun med bævende stemme. Så jeg ødelagde vores forhold i stedet. Jeg rejste mig. Smerten var der stadig, men noget andet havde taget plads. Medlidenhed, forståelse og vrede. Du tog valget for mig, sagde jeg. Du fratog mig retten til at vælge. Hun nikkede. Tårerne løb ned af hendes kinder. Og nu er det for sent. Til hvad? Spurgte jeg. Hun tøvede, gik hen til et skab og tog en mappe frem. Indeni lå breve, varsler, juridiske dokumenter. Noget var allerede sat i gang. Noget, der ikke kunne stoppes uden mig. De kommer efter huset, sagde hun, og efter dig. Jeg forstod det endelig. Hun havde ikke skrevet for at forklare fortiden. Hun havde skrevet, fordi fremtiden var ved at bryde sammen. Og jeg stod nu over for det valg, jeg aldrig havde fået før. Jeg sad med mappen i hænderne, mens stilheden mellem os blev tungere for hvert sekund. Papirerne føltes kolde, næsten fjendtlige, juridiske,
formuleringer, deadlines, trusler forklædt som officielle breve. Det var ikke længere en frygt eller en mulighed. Det var en realitet, der allerede var i bevægelse. Hvornår? Spurgte jeg. Om 3 uger, svarede min søster. Hvis intet ændrer sig. 3 uger. Så lidt tid til at redde noget, der havde været mit, uden at jeg vidste det. Noget, der havde splittet min familie, uden at jeg havde haft en stemme. Jeg rejste mig og begyndte at gå frem og tilbage i det lille rum. Mine tanker kørte i cirkler. En del af mig ville bare vende ryggen til det hele. Jeg havde bygget et liv et andet sted. Et stille liv. Et liv uden deres hemmeligheder. Hvorfor skulle jeg nu betale prisen for valg, jeg aldrig havde været med til at træffe? Du behøver ikke blive, sagde min søster lavt. Jeg forstår det, hvis du går. Jeg stoppede op. Det var første gang, hun gav mig et valg. Rigtigt. Uden pres. Uden manipulation. Og hvad sker der så? Spurgte jeg. Hun trak på skuldrene. Så mister vi huset. Og jeg mister det sidste, jeg har forsøgt at holde sammen på. Jeg kiggede på hende. For første gang så jeg ikke min søster som den stærke, der altid klarede alt. Jeg så en kvinde, der havde båret for meget alene. En kvinde, der havde ofret mig for at redde alle andre, og langsomt var gået i stykker af det. Jeg bliver, sagde jeg til sidst. Hun så på mig, som om hun ikke havde hørt rigtigt. Er du sikker? Nej, det var jeg ikke. Men nogle valg handler ikke om sikkerhed. De handler om ansvar, om at stoppe med at flygte. De næste dage blev et kaos af møder og opkald, advokater, banker, gamle bekendte, der pludselig dukkede op med meninger og advarsler. Hver gang jeg sagde mit navn, føltes det som om jeg trådte dybere ind i en rolle, jeg aldrig havde bedt om. Mine forældre ringede endelig. Min mor græd. Min far sagde undskyld igen og igen. Men undskyldninger ændrer ikke fortiden. De lindrer den kun en smule. Jeg flyttede midlertidigt ind i huset. Mit gamle værelse stod næsten urørt, som om tiden havde ventet på mig. Det gjorde det ondt at se. Alt det, jeg var blevet nægtet. Alt det, jeg kunne have haft. En aften sad jeg alene i køkkenet, da jeg opdagede noget, jeg ikke havde set før. Et ekstra dokument gemt bag de andre. En klausul. En mulighed. Noget, der kunne ændre alt. Men kun hvis jeg turde gå hele vejen. Det var der, jeg forstod, at dette ikke kun handlede om at redde et hus. Det handlede om magt, om sandhed, og om hvem der i sidste ende ville stå tilbage. Og nogen ville tabe. Jeg læste klausulen igen, langsomt denne gang. Ordene var tekniske, kolde, skrevet uden nogen hensyntagen til de menneskelige konsekvenser. Men deres betydning ramte mig som et slag i maven. Hvis betingelserne blev opfyldt, kunne ejendommen ikke tvangssælges. Ikke uden mit aktive samtykke. Jeg lænede mig tilbage i stolen og lod stilheden fylde køkkenet. For første gang siden jeg var kommet tilbage, mærkede jeg noget, der mindede om kontrol. Ikke håb endnu, bare kontrol. Næste morgen viste jeg dokumentet til min søster. Hun læste det hurtigt først, så langsommere. Hendes ansigt ændrede sig gradvist, som om hun langsomt forstod, hvad hun havde overset i årevis. Det kan ikke passe, hviskede hun. Det gør det, sagde jeg. De kan ikke røre huset uden mig. Hun satte sig tungt ned. Hendes hænder rystede. Så alle de år, al den frygt, var ikke hele sandheden, afsluttede jeg. Det gik op for os begge, at der var blevet bygget et narrativ omkring vores familie, banken, rådgiverne, selv advokaten, mine forældre havde stolet på. Alle havde ladet os tro, at der ingen udvej var. At frygt var den eneste mulighed. Men klausulen ændrede spillet. Vi kontaktede en ny advokat. En, der ikke havde haft noget med sagen at gøre før. Han bekræftede det. Klausulen var gyldig. Ikke nem at bruge. Ikke uden konsekvenser, men gyldig. De regnede ikke med, at ejeren ville vende tilbage, sagde han. De ord blev hængende i luften. Ejeren. Mig. Min søster undgik mit blik resten af dagen. Ikke af skyld denne gang, men af noget andet. Noget tættere på skam. Jeg troede, jeg beskyttede dig, sagde hun om aftenen. Det gjorde du, svarede jeg. Men du beskyttede dem mere. Hun nikkede. Der var ikke noget forsvar tilbage. Dagene derefter begyndte presset for alvor. Telefonopkald, breve, subtile trusler forklædt som bekymring. Det var tydeligt, at nogen havde indset, at planen var ved at smuldre. Og så skete det. En repræsentant fra banken dukkede op uanmeldt. Han smilede for meget. Talte langsomt, som om jeg ikke helt forstod situationens alvor. Du skal vide, sagde han, at det her kan blive meget dyrt for dig. Jeg smilede for første gang. Ikke venligt, ikke nervøst. Det er allerede dyrt, svarede jeg. Bare ikke på den måde, I troede. Da døren lukkede bag ham, vidste jeg, at der ikke var nogen vej tilbage. De havde undervurderet mig. Hele mit liv havde jeg været den, der blev sendt væk. Den, der ikke skulle være der. Nu var jeg den eneste, der stod i vejen. Men hver magtposition har en pris. Og jeg begyndte at forstå, at mit valg ville koste mere end penge. Det ville koste relationer, loyaliteter, måske endda sandheder, jeg endnu ikke var klar til at høre. Og den største sandhed ventede stadigvæk. Der gik ikke mange dage, før presset blev til noget mere håndgribeligt. Det var ikke længere bare opkald og breve. Det var blikke, hvisken i byen, folk, der pludselig vidste, hvem jeg var, selvom de aldrig havde talt med mig før. Det var der, jeg forstod, at nogen havde holdt øje med huset hele tiden. Min søster bemærkede det også. Hun trak gardinerne for tidligere end normalt, tjekkede låsene 2 gange. Hun sov dårligt. Jeg kunne høre hende gå rundt om natten, som om hun ventede på, at noget skulle ske. Der er noget, du ikke har fortalt mig, sagde jeg en aften. Hun frøs midt i køkkenet. Langsomt satte hun sig ned
Det var det samme blik, hun havde haft som barn, når hun vidste, hun ikke længere kunne skjule sandheden. Det handler ikke kun om gæld, sagde hun. Jeg sagde ingenting. Jeg havde lært, at stilhed nogle gange var det eneste, der fik sandheden frem. Det handler om ham, fortsatte hun. Mandens navn på dokumenterne. Navnet, jeg havde læst igen og igen. Navnet, der aldrig var blevet forklaret. Hun fortalte mig alt om, hvordan han ikke bare havde været en rådgiver, men en ven af familien. En, der havde siddet ved vores køkkenbord. En, jeg som barn havde kaldt onkel. Han havde foreslået løsningen. Huset i mit navn. Midlertidigt, havde han sagt. Sikkert. Uproblematisk. Men han havde også haft sin egen plan. Han vidste, du var væk, sagde min søster. Og han vidste, at hvis du aldrig kom tilbage, ville han kunne presse os til at give op. Mit bryst snørede sig sammen. Så hvorfor sagde I ikke noget? Hun så på mig med blanke øjne. Fordi vi først opdagede det, da det var for sent. Mine forældre havde stolet blindt på ham. Underskrevet uden at læse det hele. Og da de forstod, hvad der var sket, havde frygten taget over. Han sagde, at hvis du kom hjem, ville han sørge for, at alt faldt sammen, sagde hun. At du ville stå tilbage med skylden. Det var der, beslutningen var blevet taget. Ikke af ondskab, af panik. Jeg rejste mig langsomt. Min vrede var ikke eksplosiv. Den var kold, klar. Hele mit liv, sagde jeg stille, har jeg troet, at I ikke ville have mig. Vi var bange for at miste dig, svarede hun. Ironien ramte os begge. Næste dag opsøgte jeg den nye advokat igen. Jeg lagde alt frem. Navnet, historien, truslerne. Han lyttede uden at afbryde. Da jeg var færdig, lænede han sig frem. Så ved jeg, hvorfor de presser dig nu, sagde han. Hvorfor? Fordi, hvis denne sag åbnes, sagde han, vil det ikke kun koste dem penge, det vil koste dem alt. Jeg forlod kontoret med rystende hænder. Ikke af frygt, af erkendelse. For første gang var det ikke min familie, der var i fare. Det var manden, der havde spillet os alle. Og han vidste det. Jeg vidste, hvor han ville være. Nogle mennesker ændrer aldrig deres vaner. Især ikke, når de tror, de har kontrol. Advokaten havde bekræftet adressen, men han havde også advaret mig. Gå ikke alene, havde han sagt. Alligevel gjorde jeg det. Ikke af dumhed, af nødvendighed. Bygningen lå i udkanten af byen. Glasfacade, kolde linjer. Et sted, der signalerede magt og afstand. Jeg mærkede mit hjerte slå hårdt, da jeg trådte ind. Receptionisten smilede professionelt, som om dette bare var endnu en dag. Jeg har en aftale, sagde jeg og nævnte hans navn. Hun tøvede et sekund. Det var nok. Hun ringede, lagde røret på og pegede mod elevatoren. Han ventede allerede. Sad afslappet bag sit skrivebord. Hænderne foldet. Det samme rolige udtryk, jeg huskede fra barndommen. Det gjorde mig utilpas. Det er længe siden, sagde han. Du ligner din mor. Jeg satte mig ikke. Du har løjet for min familie, sagde jeg. Han smilede. Ikke fornærmet. Næsten imponeret. Jeg har guidet dem, rettede han. De traf deres egne valg under trusler, sagde jeg. Han rejste sig langsomt. Gik hen til vinduet. Trusler er bare ord, hvis man ikke tror på dem. Jeg lagde dokumenterne på bordet. Klausulen, brevene, noterne fra advokaten. Hans blik ændrede sig. Bare et øjeblik. Men jeg så det. Du regnede ikke med, at jeg ville komme tilbage, sagde jeg. Han vendte sig om. Nej, indrømmede han. Og du regnede ikke med, at jeg ville forstå, hvad du havde gjort. Stilheden mellem os var tung. Hvis du åbner denne sag, sagde han til sidst, vil din familie blive trukket igennem noget, de ikke overlever. Der var den. Den samme frygt, han havde brugt i årevis. De har allerede overlevet det værste, svarede jeg. At leve med løgnen. Hans stemme blev kold. Du tror, du har magten nu. Nej, sagde jeg roligt. Jeg ved det. Jeg rejste mig for at gå, men da jeg nåede døren, sagde han noget, der fik mig til at stoppe. Din søster tog penge, sagde han, for at holde dig væk. Jeg vendte mig langsomt om. Det er løgn, sagde jeg. Er det? Spurgte han stille. Jeg gik derfra uden at svare, men tvivlen fulgte mig hele vejen hjem. Min søster sad i stuen, da jeg kom ind. Hun så på mig, før jeg sagde et ord. Hun vidste. Han sagde det ikke, hviskede hun. Jeg nikkede. Hun brød sammen. Fortalte mig sandheden. Hun havde taget pengene. Ikke for sig selv. For at betale noget tilbage. Noget, der ellers ville have ramt mig direkte. Jeg ville bare have dig fri, sagde hun. Og der forstod jeg det fulde omfang. Hun havde ikke bare holdt mig væk. Hun havde solgt sin egen samvittighed for min fremtid. Men hans træk havde været en fejl. For nu havde jeg alt, hvad jeg behøvede. Der gik en uge, før noget ændrede sig. En uge, hvor byen summede lavmældt. Som om alle vidste, at noget var på vej. Men ingen turde sige det højt. Jeg mærkede det i blikkene i supermarkedet. I den måde folk stoppede med at tale, når jeg trådte ind i et rum. Sandheden havde en vægt, og den begyndte at trykke. Advokaten anbefalede, at vi handlede hurtigt. Ikke aggressivt. Strategisk. Alt, hvad vi havde samlet, blev sendt videre. Dokumenterne, optagelserne af opkaldene, beviser på manipulationen. Ikke til banken, ikke til byen, men til de rette instanser, og så til pressen. Jeg havde aldrig forestillet mig, at mit liv skulle ende i overskrifter. Mit navn stod der sort på hvidt, sammen med ord som bedrageri, misbrug af tillid og systematisk manipulation. Hans navn stod der også. Manden, der i årevis havde været respekteret, frygtet, urørlig. Byen gik i stå. Telefonen ringede konstant. Journalister, gamle bekendte, mennesker, der pludselig huskede mig. Nogle for at vise støtte,
andre for at sikre sig, at de stod på den rigtige side nu. Min søster kunne ikke forlade huset. Hun sad i sofaen med benene trukket op under sig, som et barn igen. Skylden havde ramt hende hårdere, end nogen trussel nogensinde havde gjort. Jeg troede, jeg kunne bære det alene, sagde hun. Det kunne du ikke, svarede jeg, og det skulle du heller ikke. Mine forældre kom forbi samme aften. For første gang i årevis sad vi i samme rum, uden at nogen undgik hinandens blik. Min far så ældre ud, end jeg huskede. Min mor rakte ud efter min hånd, tøvende. Vi tog fejl, sagde hun. Jeg nikkede. Der var ikke mere at sige om det. Nogle sætninger kommer for sent, og så kom beskeden, vi alle havde ventet på. Han var blevet suspenderet. Efterforskningen var i gang. Hans kontor lukket, konti frosset. Den mand, der havde kontrolleret vores liv fra skyggerne, stod nu alene, men sejren føltes ikke, som jeg havde forestillet mig. Der var ingen lettelse, ingen jubel, kun en stille erkendelse af, hvad det havde kostet. Vores familie var blevet knust for længe siden. Nu blev sandheden blot synlig. Den nat sad jeg alene i mit gamle værelse. Jeg så på væggene, på mærkerne fra min barndom. Jeg havde troet, at hvis jeg en dag kom tilbage, ville alt give mening. Men sandheden er mere brutal end nostalgi. Jeg havde ikke mistet mit hjem den dag. Mine forældre sagde, jeg ikke måtte komme tilbage. Jeg havde mistet det længe før, da frygt blev vigtigere end tillid. Alligevel var der noget, der begyndte at vokse i ruinerne. Ikke håb. Ikke endnu, men mulighed. For første gang var der ingen løgne tilbage, og det betød, at næste skridt ville være det farligste af dem alle. For når sandheden er ude, begynder de virkelige konsekvenser. Efter stormen kom stilheden. Ikke den fredfyldte slags, men den tunge, ubehagelige stilhed, hvor alt det usagte fylder mere end ord nogensinde kunne. Pressen havde trukket sig lidt tilbage. Telefonen ringede sjældnere, men inden for husets vægge voksede spændingen dag for dag. Sandheden havde befriet os udefra, men indeni var vi stadig fanget. Mine forældre begyndte at komme oftere. De sagde, de ville hjælpe, rydde op, være der. Men hver gang de trådte ind ad døren, mærkede jeg den samme gamle dynamik vende tilbage. Min far tog beslutninger uden at spørge. Min mor forsøgte at glatte ud, før noget overhovedet var blevet sagt. Og min søster, hun trak sig længere og længere ind i sig selv. En aften fandt jeg hende siddende alene ved køkkenbordet. Hun stirrede ned i sin kop, som om hun håbede, at svarene lå i bunden. Du fortryder det, sagde hun uden at se op. Nej, svarede jeg ærligt. Hun lå svagt. Det burde du. Jeg satte mig over for hende. Jeg fortryder, at vi aldrig talte sammen før. Det var der, hun endelig så på mig. Rigtigt. Ikke som den søster, der skulle beskyttes. Ikke som den, der var blevet sendt væk, men som et menneske, der var blevet såret. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle stoppe, sagde hun. Først var det små løgne, så blev de nødvendige. Til sidst var der ingen vej tilbage. Der var altid en vej, sagde jeg. Du valgte bare ikke at se den. Ordene gjorde det ondt på os begge, men de var sande. Mine forældre kom ind midt i samtalen. Min far sukkede tungt, som om han allerede var træt af et opgør, han ikke ønskede at tage. Kan vi ikke bare komme videre, sagde han. Det er jo overstået nu. Jeg rejste mig langsomt. Nej, sagde jeg roligt. Det er først nu, det begynder. De stirrede på mig. Hele mit liv, fortsatte jeg. Har I taget valg for mig? Skubbet mig væk, når det var nemmere end at tale sandt. Hvis vi skal videre, så er det på nye vilkår. Min mor begyndte at græde. Min far sagde ingenting. Dette hus, sagde jeg, og så rundt, er mit, juridisk. Men det er ikke det vigtigste. Det vigtigste er, at jeg ikke længere vil være den, der bærer konsekvenserne af jeres frygt. Der var en grænse der. En usynlig linje, som jeg endelig havde trukket. Den nat gik jeg en lang tur alene. Byen føltes mindre skræmmende nu. Ikke fordi den havde ændret sig, men fordi jeg havde. Jeg forstod, at kampen ikke længere handlede om huset, pengene eller manden, der havde manipuleret os. Den handlede om identitet, om hvem jeg var, når jeg ikke længere forsøgte at blive accepteret. Og mens jeg gik der i mørket, traf jeg en beslutning. En, der ville ændre alt igen. Ikke for dem, for mig. Men den beslutning ville koste, og ikke alle ville tilgive mig for den. Jeg sov næsten ikke den nat. Mine tanker kørte i ring, men en idé blev ved med at vende tilbage, uanset hvor meget jeg forsøgte at skubbe den væk. Da solen stod op, vidste jeg, at jeg ikke længere kunne udsætte det. Beslutningen var allerede taget. Jeg havde bare ikke sagt den højt endnu. Ved morgenbordet sad vi alle sammen. Mine forældre, min søster og jeg. Stemningen var anspændt, som om alle ventede på, at noget skulle falde ned mellem os. Jeg tog en dyb indånding og lagde hænderne fladt på bordet. Jeg har tænkt meget, begyndte jeg. Min søster så op. Hun virkede bange. Ikke for mig, men for det, hun fornemmede var på vej. Jeg beholder ikke huset, sagde jeg. Der blev helt stille. Min far rømmede sig, som om han ikke var sikker på, om han havde hørt rigtigt. Hvad mener du? Spurgte han. Jeg mener, sagde jeg roligt, at jeg ikke vil eje noget, der er bygget på frygt, tavshed og ofre, jeg aldrig har bedt om. Min mor begyndte at protestere. Men det er din ret. Du har kæmpet for det. Netop, svarede jeg. Og derfor vælger jeg selv, hvad der skal ske. Jeg forklarede dem planen. Huset skulle sælges. Gælden betales fuldt ud. Resten skulle deles retfærdigt. Ikke som belønning, men som afslutning. Ingen flere usagte aftaler. Ingen skjulte forventninger. Min søster rejste sig brat. Så alt det her
Alt det, vi har været igennem, var det for ingenting? Nej, sagde jeg. Det var for sandheden. Hun begyndte at græde. Ikke stille, ikke kontrolleret. År af pres. Væltede ud af hende. Jeg ofrede alt for at redde det hus, råbte hun. Og nu giver du det bare væk? Jeg gik hen til hende. Du ofrede dig selv for noget, der aldrig burde have haft så meget magt over os. Mine forældre sagde ikke meget. Jeg kunne se på dem, at de for første gang forstod konsekvensen af deres valg. Ikke juridisk, menneskeligt. Salgsprocessen begyndte hurtigt. Nyheden spredte sig i byen næsten lige så hurtigt, som skandalen havde gjort. Mange forstod det ikke. Nogen mente, jeg var utaknemmelig. Andre kaldte det dumdristigt. Men for mig føltes det som at trække vejret frit for første gang. Den dag vi forlod huset, stod vi alle sammen i indkørslen. Min søster rørte ved døren en sidste gang. Mine forældre så sig omkring, som om de ledte efter minder, de kunne tage med sig. Jeg følte ikke sorg. Jeg følte afslutning. Men ikke alle var færdige med os endnu. For mens vi gik, hver til sit, modtog jeg en besked på min telefon. Et navn, jeg ikke havde set i lang tid. Et kort budskab. Du tror, du har vundet. Det har du ikke. Jeg vidste, at kampen ikke var helt forbi. Den havde bare skiftet form. Salget af huset blev afsluttet hurtigere, end nogen havde forventet. Papirerne blev underskrevet. Pengene blev overført. Gælden blev lukket en gang for alle. Juridisk set var alt afsluttet. Et kapitel lukket. Men følelsesmæssigt var vi først lige begyndt. Mine forældre flyttede ind i en mindre lejlighed i udkanten af byen. Min søster flyttede midlertidigt ind hos en veninde. Hun sagde, hun havde brug for luft. Jeg forstod hende. Jeg havde brug for det samme, bare på en anden måde. Jeg rejste væk i nogle uger. Ikke langt. Bare langt nok til ikke hele tiden at se de samme gader, de samme ansigter, de samme minder. Jeg troede, afstand ville give ro. Det gjorde det ikke. Beskeden, jeg havde modtaget, blev ved med at dukke op i mine tanker. Du tror, du har vundet. Det har du ikke. Den var ikke skrevet i vrede. Den var skrevet med selvtillid. Og det skræmte mig mere, end hvis den havde været truende. Jeg kontaktede advokaten igen. Han tog det alvorligt, men hans stemme var mere forsigtig end før. Der er stadig åbne spor, sagde han. Når store summer flyttes, følger der altid nogen med, som ikke bryder sig om at miste kontrol. Jeg begyndte at gennemgå alt igen. Ikke huset, ikke gælden, men pengestrømmene. De aftaler, der var blevet lavet i årevis. Små detaljer, jeg tidligere havde overset. Og der fandt jeg det. En konto. Ikke i mit navn. Ikke i mine forældres. Men med forbindelser direkte til aftalen om huset. Midler, der aldrig var blevet nævnt. Penge, der ikke var forsvundet. Bare flyttet. Jeg ringede straks til min søster. Vidste, at du nåede om det her, spurgte jeg. Der var en lang pause. For lang. Jeg håbede, det aldrig ville komme frem, sagde hun stille. Hun forklarede, at da hun tog pengene fra ham dengang, havde hun ikke kun betalt en gammel forpligtelse. Hun havde også fået adgang til noget, hun ikke helt forstod på det tidspunkt. En sideaftale. Et system. Han arbejdede ikke alene, sagde hun. Den erkendelse ændrede alt. Det her handlede ikke længere om en mand, en manipulation eller en familie. Det handlede om et netværk, der havde brugt frygt og tavshed som valuta, og vi havde uforvarende trukket i den forkerte tråd. Samme aften blev jeg fulgt hjem. Ikke tydeligt, ikke truende, bare nok til, at jeg lagde mærke til det. En bil, der holdt lidt for længe. Et blik, der blev hængende. Jeg sov med lyset tændt den nat. Næste morgen lå der en kuvert foran min dør. Ingen afsender, kun mit navn. Indeni var der kopier af dokumenter, jeg allerede havde set, og et nyt ark. Stop nu, for alles skyld. For første gang siden alt begyndte, følte jeg ægte frygt. Ikke for mig selv, men for dem, jeg havde trukket med ind i det her. Jeg stod ved et nyt valg. 10 igen, og lade sandheden dø halvvejs. Eller fortsætte, velvidende, at prisen denne gang kunne blive langt højere. Og det værste var, jeg vidste allerede, hvad jeg ville vælge. Hvis du vil finde ud af, hvordan jeg gik fra at være et offer til at blive en trussel, og der hvorfor nogen forsøgte at få mig til at forsvinde, så husk at like videoen, skrive en kommentar og abonnere på kanalen. Jeg fortalte ingen om kuverten. Ikke mine forældre. Ikke min søster. Ikke engang advokaten med det samme. Nogle trusler mister deres magt, hvis man siger dem højt, men andre vokser. Denne her føltes som en, der ville vokse. Jeg begyndte at lægge mærke til alting. Lyde i opgangen. Fodtrin bag mig på gaden. Den måde folk så på mig. Lidt for længe. Lidt for vurderende. Måske var halvdelen af det bare frygt. Men frygt ændrer ikke det faktum, at noget var sat i bevægelse. Jeg ændrede mine rutiner. Gik forskellige veje. Skiftede tidspunkt. Lod lyset være tændt om natten. Ikke fordi jeg troede, det ville stoppe nogen, men fordi mørket gjorde tankerne værre. Min søster ringede oftere. Hun sagde det ikke meget, men hendes stemme bar skyld. Hun vidste, at det her ikke længere bare handlede om fortiden. Jeg skulle aldrig have åbnet den dør, sagde hun en aften. Døren var allerede åben, svarede jeg. Vi kunne bare ikke se det. Jeg besluttede mig for ikke længere at reagere. Jeg ville handle. Jeg kontaktede advokaten igen og fortalte ham alt. Kuverten. Følelsen af at blive overvåget. Kontoen. Netværket. Han var stille længe. Så er det større, end jeg troede, sagde han til sidst. Det ved de allerede, svarede jeg. Vi lagde en plan. Ikke hurtig, ikke dramatisk, men grundig. Alt skulle dokumenteres. Hver kontakt, hver bevægelse,
hver antydning. Og så tog jeg et valg, der skræmte mig mere end truslerne. Jeg stoppede med at skjule mig. Jeg dukkede op offentligt. Gav interviews. Talte åbent. Ikke i detaljer, men nok til, at det var tydeligt. Jeg var ikke alene. Og jeg var ikke tavs. Reaktionen der kom hurtigt. Ikke flere beskeder. Ikke flere kuverter. Kun stilhed. Den slags stilhed, der betyder, at nogen tænker, justerer, planlægger. En aften stod jeg foran spejlet og så på mig selv. Jeg genkendte næsten ikke kvinden, der så tilbage. Ikke fordi hun var blevet hårdere, men fordi hun endelig stod oprejst. Jeg havde brugt så mange år på at forsøge ikke at være i vejen. Ikke skabe problemer. Ikke stille spørgsmål. Nu var jeg selve problemet. Og det var farligt. Min søster besøgte mig uanmeldt. Hun så bleg ud. Nervøs. Der var nogen, der spurgte efter dig, sagde hun. Hvem? En mand. Sagde, han arbejdede med økonomisk rådgivning. Vi så på hinanden. Vi vidste begge, hvad det betød. Det var ikke en advarsel længere. Det var et forsøg på kontakt. Den nat skrev jeg alt ned. Navne, datoer, minder. Små detaljer, der før havde virket ligegyldige. Jeg forstod nu, at sandheden ikke altid eksploderer. Nogle gange samler den sig langsomt, indtil den bliver umulig at ignorere. Jeg sendte det hele videre. Ikke kun til advokaten, men til et sted, hvor det ikke kunne forsvinde. Hvis noget skete med mig, ville historien leve videre. Og mens jeg sad der i stilheden, forstod jeg noget afgørende. De havde forsøgt at skræmme mig til tavshed, men de havde i stedet lært mig, hvordan man taler højt. Det skete en tirsdag. En helt almindelig tirsdag. Som om verden bevidst havde valgt det mest banale tidspunkt til at bryde sammen. Jeg var på vej hjem, armene fulde af indkøbsposer, tankerne et andet sted, da jeg mærkede det. Den fornemmelse, man ikke kan forklare, men som kroppen forstår længe før hjernen. Jeg var ikke alene. Jeg gik forbi min opgang, som om jeg ikke havde lagt mærke til noget. Hjertet hamrede, men mine skridt forblev rolige. Jeg havde lært det nu. Frygt måtte ikke styre bevægelserne. Du tabte noget. Stemmen kom bagfra. Mandlig, rolig, for rolig. Jeg vendte mig langsomt om. Han stod få meter væk. Pæn frakke. Velsøjneret. Et ansigt, man nemt ville glemme. Det var netop det, der gjorde ham farlig. Jeg tror ikke, sagde jeg, at det er mit. Han smilede let og holdt en mappe op. Den var tynd, elegant, professionel. Du er blevet meget synlig, sagde han. Det gør nogle mennesker nervøse. Jeg mærkede blodet suse i ørerne. Ikke panik, klarhed. Hvis det er en trussel, sagde jeg, så er den dårligt forklædt. Han trak på skuldrene. Det er en mulighed. Vi stod der et øjeblik. Folk gik forbi. Ingen lagde mærke til os. Det slog mig, hvor let det ville være for noget at ske, og hvor hurtigt verden ville fortsætte bagefter. Du har rodet i ting, der ikke længere er relevante, fortsatte han. Alt er afsluttet. Huset er solgt. Gælden er væk. Sandheden er ikke væk, svarede jeg. Hans blik ændrede sig. Kun et øjeblik, men nok. Sandhed, gentog han, er et fleksibelt begreb. Han trådte et skridt tættere på. Ikke truende, bare invaderende. Du kan stadig vælge at stoppe, sagde han. Gå videre. Lev dit liv. Jeg så på ham. Så på mappen. Og pludselig vidste jeg noget, jeg ikke havde vidst før. De var ikke bange for mig, fordi jeg vidste for meget. De var bange, fordi jeg ikke længere var bange for dem. Nej, sagde jeg stille. Han nikkede langsomt, som om han havde forventet svaret. Så vil der være konsekvenser. Det har der været hele mit liv, svarede jeg. Han gik bare sådan. Ingen dramatik, ingen vold. Men jeg vidste, at grænsen var overskredet. Det var ikke længere antydninger. Det var kontakt. Jeg gik direkte til min søster. Da hun så mit ansigt, forstod hun det med det samme. De har fundet dig, sagde hun. De har fundet ud af, at jeg ikke stopper, svarede jeg. Vi ringede til advokaten, til de rette instanser. Denne gang ikke for rådgivning, men for beskyttelse, for handling. Den nat sov jeg ikke. Ikke af frygt, af forberedelse. For når nogen forsøger at skræmme dig til tavshed, er det ofte fordi tiden er ved at løbe ud for dem. Og jeg havde tænkt mig at sørge for, at den gjorde. Det begyndte stille. Ingen sirener. Ingen overskrifter den første dag. Kun et officielt brev, stemplet og neutralt, som bekræftede det, vi havde ventet på. Efterforskningen var formelt åbnet. Ikke kun mod én person, men mod flere. Netværket havde endelig fået et navn, og med et navn kom frygt. Min telefon ringede konstant igen. Denne gang ikke fra journalister, men fra mennesker, der tidligere havde holdt afstand. Gamle samarbejdspartnere, fjernt familie, folk, der pludselig havde bekymringer og misforståelser, de gerne ville afklare. Det var tydeligt. Ingen vidste længere, hvem de kunne stole på. Mine forældre blev også trukket ind. Ikke som mistænkte, men som vidner. Jeg sad ved siden af dem i et hvidt, upersonligt rum, mens de blev stillet spørgsmål, de aldrig havde forestillet sig at skulle svare på. Min far rystede. Ikke af alder, men af erkendelse. Min mor græd stille, mens hun forklarede, hvordan frygt langsomt var blevet deres eneste kompas. Min søster klarede det anderledes. Hun blev hård, præcis. Hun havde levet i presset så længe, at hun nu nægtede at bøje sig. Jeg vil ikke beskytte nogen længere, sagde hun. Det var første gang, jeg hørte hende sige det højt. Og så kom offentligheden. Historien voksede. Ikke som en skandale, men som et mønster. Andre begyndte at stå frem. Små historier, der lignede vores. Familier presset til tavshed. Aftaler indgået i frygt. Ejendomme flyttet. Ansvar skjult. Pludselig var vi ikke længere alene.
Men med opmærksomheden kom også konsekvenser. Min adresse blev kendt. Jeg måtte flytte midlertidigt. Ikke fordi nogen direkte troede mig længere, men fordi risikoen var reel. Når sandheden truer magt, reagerer magt sjældent pænt. En aften sad jeg alene i det midlertidige rum, jeg nu kaldte hjem. Ingen billeder på væggene, ingen minder, kun stilhed. Jeg tænkte på den pige, jeg havde været. Den, der blev sendt væk med ordene: "Du må ikke komme hjem." Hvis hun kunne se mig nu, ville hun måske ikke genkende mig. Og det var okay, for jeg var ikke længere hende, der blev skubbet ud for at bevare en illusion af fred. Jeg var hende, der havde revet illusionen ned og overlevet det. Efterforskningen tog fart. Ransagninger, frosne konti, afhøringer. Manden, der engang havde truet os fra skyggerne, blev nu set forlade en bygning med bøjet hoved. Ikke anholdt endnu, men brudt. Min søster stod ved siden af mig, da vi så det på nyhederne. Hun sagde ingenting. Hun behøvede ikke. "Tror du, det er slut nu?" spurgte hun til sidst. Jeg rystede på hovedet. "Nej, men det er ude af vores hænder nu." Og det var sandt. For første gang havde vi gjort alt, hvad vi kunne. Ikke for hævn, ikke for penge, men for sandhed. Den nat sov jeg roligt. Ikke fordi faren var væk, men fordi jeg ikke længere bar den. Alene. Datoen blev fastsat uden dramatik. Et brev, en kalenderopdatering, et tidspunkt. Alligevel føltes det, som om hele mit liv havde bevæget sig mod netop det øjeblik. Retssagen var ikke længere en mulighed. Den var uundgåelig. Jeg havde troet, at ventetiden ville være den værste del. Men det var ikke usikkerheden, der sled mest. Det var minderne. Alt begyndte at vende tilbage. Ikke i orden. Ikke pænt. Små øjeblikke fra barndommen. Samtaler, der dengang virkede ligegyldige. Blikke mellem voksne, der stoppede, når jeg trådte ind i rummet. Jeg begyndte at forstå, at sandheden aldrig var blevet skjult særlig godt. Jeg havde bare ikke haft redskaberne til at se den. Min søster og jeg talte mere nu. Ikke om sagen. Ikke om fremtiden. Men om os. Om hvem vi havde været, før frygten satte sig imellem os som en mur. "Jeg var jaloux på dig", sagde hun en aften. Jeg så på hende overrasket. "Du gik", fortsatte hun. "Du slap væk, og jeg blev tilbage og troede, at det gjorde mig stærk. Det gjorde dig ikke svag", sagde jeg. "Det gjorde dig alene." Hun nikkede. Mine forældre var stille i denne periode. De sagde ikke meget, men jeg kunne se, at noget arbejdede i dem. Skyld. Ja, men også sorg over det liv, de havde levet i frygt. Over det barn, de havde sendt væk i håbet om at beskytte alle. En uge før retssagen ringede advokaten. Hans stemme var alvorlig. "Der er noget, du skal vide", sagde han. Han fortalte mig, at der var dukket nye dokumenter op. Ældre end alt det andet. Underskrevet før huset. Før gælden. Før manden, vi havde troet var centrum for det hele. En anden underskrift. Et andet navn. Min mors. Jeg satte mig langsomt ned. Det viste sig, at beslutningen om at sætte huset i mit navn ikke var blevet foreslået udefra. Den var blevet initieret indefra. Af desperation. Af en mor, der havde set sin familie kollapse og havde grebet den første løsning, der så ud til at give håb. "Hun troede, hun reddede dig", sagde advokaten. Jeg lagde røret på og sad længe i stilhed. Ikke vred. Ikke knust. Bare klar. Da jeg konfronterede min mor, brød hun sammen. Hun fortalte alt. Hvordan hun havde været bange for, at gælden ville ødelægge mit liv, hvis jeg blev hjemme. Hvordan hun havde troet, at afstand ville være mindre. Smertefuld en sandhed. "Jeg ville aldrig miste dig", græd hun. "Det gjorde du", sagde jeg stille. Men for første gang sagde jeg det uden bitterhed. Retssagen handlede ikke længere kun om svindel, manipulation og magtmisbrug. Den handlede om konsekvenser. Om hvordan frygt, selv når den kommer fra kærlighed, kan ødelægge alt. Og jeg forstod noget afgørende. Jeg var ikke bare vidne, jeg var resultatet. Da dagen nærmede sig, stod jeg foran spejlet igen. Jeg så den samme kvinde som før, men denne gang så jeg også barnet, der var blevet sendt væk, og jeg lovede hende noget. Ingen flere hemmeligheder. Ingen flere ofre i stilhed. Retssalen var mindre, end jeg havde forestillet mig. Ingen dramatisk arkitektur. Ingen store bevægelser. Kun 3 glas og mennesker, der forsøgte at se rolige ud, mens deres liv stod på spil. Jeg sad på bænken bagved sammen med min søster. Mine forældre sad et par rækker foran. Min mor holdt hænderne foldet så stramt, at hendes knoer var hvide. Min far stirrede lige frem, som om han nægtede at lade blikket falde på nogen. Og så kom han ind. Manden, der i årevis havde styret os fra skyggerne. Ikke længere velklædt. Ikke længere selvsikker. Hans skuldre var sunket, men hans blik var stadig vågent, beregnende. Retten gik i gang uden ceremonier. Anklagerne lagde fakta frem, dokumenter, overførsler, vidneudsagn. Historier, der lignede hinanden alt for meget til at være tilfældige. Jeg blev kaldt op som vidne. Mine ben føltes tunge, men min stemme var klar. Jeg fortalte alt. Ikke dramatisk, ikke vredt, bare sandt. "Hvornår indså du, at din familie var blevet manipuleret?" spurgte anklageren. "Da jeg forstod", svarede jeg. At frygt var blevet brugt som et værktøj, ikke som en reaktion, der blev stille. Så rejste forsvaret sig. "Er det ikke sandt", sagde advokaten, "at du selv valgte at sælge huset? At ingen tvang dig?" "Jo", svarede jeg, "og at dine forældre og din søster handlede ud fra ønsket om at beskytte dig." Jeg tøvede et sekund. Ikke fordi jeg var i tvivl, men fordi sandheden havde flere lag.
De handlede ud fra frygt, sagde jeg. Og frygt kan ligne kærlighed, men det er ikke det samme. Der var ingen indvending. Så skete det uventede. Dommeren bad om en pause. Kort. Formelt. Da retten blev genoptaget, blev et nyt dokument fremlagt. Ingen af os havde set før. Et internt notat. Underskrevet af ham. Det beskrev præcist, hvordan min familie var blevet udvalgt. Hvordan mit fravær havde gjort mig ideel som juridisk buffer. Hvordan min søsters loyalitet og min mors desperation havde været forudsigelige faktorer. Mit navn stod der. Ikke som person, som strategi. Jeg hørte min mor gispe. Min søster greb min hånd. For første gang så jeg ham miste kontrollen. Ikke vred, ikke panisk, bare afsløret. Forsvaret havde ingen forklaring, ingen bortforklaring. Dokumentet talte for sig selv. Da dommeren kiggede op, var hans stemme rolig. Denne sag handler ikke kun om økonomisk kriminalitet, sagde han. Den handler om misbrug af tillid, systematisk og bevidst. Jeg forstod det der. Uanset dommen var sandheden allerede faldet. Men det var ikke slut endnu, for dommeren vendte sig mod os. Min familie. Der vil være konsekvenser, sagde han, men også mulighed for heling. Det kræver ansvar. Ikke kun juridisk, personligt. Da retsmødet blev hævet, rejste ingen sig med det samme. Det var som om luften skulle falde på plads igen. Udenfor ventede kameraer, stemmer, spørgsmål. Men jeg gik forbi dem. Jeg havde sagt alt, hvad der skulle siges. Det jeg ikke vidste endnu var, at dommen, da den kom, ikke ville være det, der ændrede mit liv mest. Det ville være det, der skete bagefter. Vi blev kaldt tilbage ind i retssalen sidst på eftermiddagen. Timerne udenfor havde føltes uvirkelige. Ingen talte meget. Selv journalisterne virkede afdæmpede, som om de fornemmede, at det her ikke var en sag, der kunne reduceres til overskrifter. Da vi satte os igen, mærkede jeg en mærkelig ro. Ikke fordi jeg vidste, hvad der ville ske, men fordi jeg vidste, at uanset udfaldet var der ikke mere, jeg kunne gøre. Sandheden var sagt. Alt var fremme. Dommeren kom ind. Ingen dramatik. Ingen pause. Han læste dommen op med en stemme, der var lige så nøgtern, som konsekvenserne var alvorlige. Den mand, der havde manipuleret vores familie, og så mange andre, blev kendt skyldig i groft bedrageri, misbrug af tillid og systematisk økonomisk manipulation. Fængselsstraffen var betydelig. Hans mulighed for nogensinde at arbejde i samme felt igen blev permanent fjernet. Der var ingen jubel, ingen lettelse, kun et kollektivt åndedrag i rummet. Men så kom den del, ingen af os havde forudset. Dommeren vendte sig igen mod os. Retten anerkender, sagde han, at denne sag har haft dybe menneskelige konsekvenser. Ikke alle skader kan rettes op juridisk. Han forklarede, at dele af ansvaret, ikke strafferetligt, men civilretligt, ville blive fordelt. Ikke som straf, men som erkendelse. Mine forældre og min søster ville ikke blive dømt, men de ville blive pålagt at deltage i et forløb, der handlede om ansvar, gennemsigtighed og genopbygning. Og så sagde han noget, der ændrede alt for mig. Du, sagde han, og så direkte på mig, blev gjort til et redskab uden dit samtykke. Retten kan ikke give dig de år tilbage, men den kan anerkende, at du aldrig burde have båret den byrde alene. Jeg mærkede tårerne presse på, ikke af sorg, af lettelse. Udenfor ventede kameraerne igen. Denne gang stoppede jeg. Ikke for at forklare, ikke for at forsvare. Jeg håber, sagde jeg roligt, at ingen andre familier skal lære sandheden på den her måde. Det var alt. Vi tog hver vores vej den dag. Ingen fælles middag. Ingen omfavnelse. Det var for tidligt. Heling kan ikke presses frem. Den aften sad jeg alene. Jeg tænkte på huset, vi havde solgt. På barndommen, der var blevet delt op i halve sandheder. På den besked, der havde startet det hele. Du må ikke komme hjem. Jeg forstod endelig, at det aldrig havde handlet om mig. Ikke rigtigt. Det havde handlet om frygt, om kontrol, om voksne, der havde taget forkerte valg og håbet, at stilhed ville gøre dem rigtige. Men stilhed heler ikke. Den skjuler bare sårene. Og nu, hvor alt var sagt, stod jeg foran noget langt mere skræmmende end retssager og trusler. Et liv, jeg selv skulle definere, uden roller pålagt af andre. Og jeg vidste, at det næste skridt ville overraske dem alle. Efter dommen forventede alle, at jeg ville blive. At jeg ville bygge noget nyt oven på ruinerne. En relation. En fremtid tæt på familien. Nu hvor sandheden endelig var fremme. Men noget i mig var allerede begyndt at bevæge sig i en anden retning. Jeg tog tilbage til byen en sidste gang. Ikke for at se mine forældre. Ikke for at tale med min søster. Men for at gå gennem gaderne alene. For at mærke, hvad der stadig bandt mig hertil. Og hvad der ikke længere gjorde. Jeg gik forbi det gamle supermarked. Skolen. Parken. Steder, der engang havde været fyldt med betydning. Nu føltes de neutrale. Ikke smertefulde. Ikke varme. Bare afsluttede. Min søster ringede, mens jeg stod foran det tomme hus, der engang havde været vores. Det var allerede solgt videre. Nye gardiner. Nye i liv. Jeg ved ikke så, hvordan jeg skal være din søster nu, sagde hun. Det ved jeg heller ikke, svarede jeg ærligt. Der var stilhed i den anden ende. Ikke akavet, bare ærlig. Men jeg vil gerne finde ud af det, sagde hun. Det var første gang, hun sagde ville, ikke burde. Mine forældre bad også om at se mig. Vi mødtes på en café, neutral grund. Min far så mindre ud, end jeg huskede. Min mor så på mig, som om hun stadig var bange for at sige det forkerte. Vi forstår, hvis du ikke kommer tilbage, sagde hun. Det var ikke en undskyldning. Det var accept.
og det betød mere, end nogen undskyldning kunne have gjort. Jeg kommer ikke tilbage, sagde jeg roligt. De nikkede. Ingen protest. Ingen drama. Den aften pakkede jeg mine ting. Ikke i hast, ikke i flugt, men med bevidsthed. Jeg efterlod ingenting vigtigt, for der var intet vigtigt tilbage der. På stationen, mens toget ventede, følte jeg noget, jeg ikke havde forventet. Taknemmelighed. Ikke for smerten, ikke for tabet, men for klarheden. Jeg havde brugt så mange år på at tro, at jeg var blevet afvist, fordi jeg ikke var nok. Nu vidste jeg, at jeg var blevet sendt væk, fordi jeg var for meget ansvar, for meget risiko, for meget sandhed. Og det var ikke min byrde at bære. Da toget satte sig i bevægelse, tænkte jeg ikke på, hvad jeg forlod. Jeg tænkte på, hvad jeg tog med mig, min stemme, mit valg, min frihed. Men historien var ikke helt slut endnu. For nogle dage senere modtog jeg en e-mail. Ikke fra familien, ikke fra advokaten, men fra en institution, jeg aldrig havde haft kontakt med før. De havde fulgt sagen, læst min udtalelse, set mit valg, og de tilbød mig noget, jeg aldrig havde forestillet mig. En mulighed for at hjælpe andre, der var blevet gjort tavse på samme måde. Det var der, jeg forstod den sidste sandhed. Alt det, jeg havde mistet, havde givet mig noget, jeg aldrig kunne have fået ellers. Et formål, der ikke var bygget på frygt, men på sandhed. Jeg tog imod tilbuddet uden tøven. Ikke fordi jeg følte mig klar, men fordi jeg endelig havde forstået, at klarhed ikke kommer før handling. Den kommer bagefter. Institutionen arbejdede med mennesker, der var blevet gjort tavse gennem systemer, familier og strukturer, der foretrak stilhed frem for ansvar. Min historie var ikke en undtagelse. Den var et mønster, og det var netop derfor, de havde kontaktet mig. De første uger lyttede jeg mest. Til stemmer, der rystede, når de talte om barndom fyldt med hemmeligheder. Til voksne, der stadig bar skyld, de aldrig havde skabt. Jeg sagde ikke, at jeg forstod. Jeg sagde bare, du er ikke alene. Og hver gang jeg sagde det, forstod jeg lidt mere af mig selv. Min familie blev langsomt en del af mit liv igen. Ikke som før, ikke automatisk, men bevidst. Min søster og jeg begyndte at mødes uden forventninger. Nogle gange sagde vi næsten ingenting. Andre gange talte vi i timevis. Heling viste sig ikke som en stor forsoning, men som små, ærlige øjeblikke uden frygt. Mine forældre lærte noget sværere. At elske uden at kontrollere. At være der uden at beslutte. Det var ikke let for dem, men det var ægte. En dag stod jeg foran et publikum. Ikke i en retssal. Ikke som vidne, men som mig selv. Jeg fortalte min historie. Ikke for at vække medlidenhed, men for at vise, hvad der sker, når man stopper med at bære andres hemmeligheder. Da jeg var færdig, var der stille. Ikke den tunge stilhed fra før, men den slags stilhed, hvor noget falder på plads. Efterfølgende kom en ung kvinde hen til mig. Hun tog min hånd og sagde, mine forældre sagde også, at jeg ikke måtte komme hjem, og der vidste jeg det. Min historie sluttede ikke med, at jeg blev accepteret. Den sluttede med, at jeg ikke længere havde brug for det. For sandheden er denne. Hjem er ikke et sted, hvor du bliver tilladt. Hjem er det sted, hvor du ikke længere behøver at forklare din eksistens. Og jeg havde endelig fundet mit. Hvis denne historie rørte dig, så husk at like videoen, skrive en kommentar med dine tanker og abonnere på kanalen. Din støtte hjælper disse historier med at nå dem, der har allermest brug for dem.